Vi kommer op til den store rundkørsel ude fra Espergærde-siden, hvor der er 2 baner frem mod rundkørslen. Højre bane, det er til første vej ud af rundkørslen, og den venstre bane, det er til henholdsvis vej nummer 2 og nummer 3. Vi skal ud af vej nummer 3, som er den sidste vej i rundkørslen. Vi kommer altså frem mod lyskrydset, der er grønt lys, så vi fortsætter ind i rundkørslen, og vi kører helt ind til midten. Når vi er inde i midten, så kan vi se, at vi havner i en venstresvingsbane. Den følger vi rundt, og så er det sådan set bare at blive i den bane, vi kommer ud i nu, fordi den vil føre os ud af den tredje vej. Det vi skal være opmærksom på her, det er selvfølgelig, at hvis vi var blevet inde i midten, så er vi fortsat rundt og kommet ud samme vej, som vi startede. Og vi skal også være opmærksom på, at vi har en bane inde på vores højre side. Så det er altså vigtigt, at vi holder vores egen bane hele vejen igennem, da der også kan være biler på vores højre side. Når vi kommer ud af rundkørslen her, så kan vi se, at der kommer en sammenflætning. Så her ved flettepunktet, der får vi altså lige kigget os over skulderen, og så fortsætter vi.